Jeg er en glad lille cowboy, har fået en check, så jeg er klar. Og selvom Mr. Jakob sover, kører bussen fyldt med fede varer. Har råd til øl, et forløbsliv, men Belarus har det ikke rart. Hvis du er en trist lille cowboy, og dine øjne løber i vand, så køb 3 hakkebajer og hør om CT Can. Bundebajs, hakkelejs og hør om CT Can. Hvad laver du, Andre? Man kan jo ikke bare drukke en sovende i øl. Altså, og CT, de bliver sgu presset nok i forvejen. Kan du ikke lave noget mere high-speed action? Altså, det er jo IM-folk. Måske lave en baglænssalsmentale eller en værmøl eller et eller andet. Jo, det kunne være godt. Åh nej. Andre, er du okay? Åh nej. Han har Delulu Stats, Zero Risk. Nogen ring til en ambulance.